Har du startet? Ja. Nu har du, ikke? Jo. Okay, godt. Hej. Okay, gider det at styre sit handicap? Så. Okay, det er et red in the head, men altså, nu må jeg bære over med mig. Skal du ikke filme på? Nej, det gør jeg da. Det her, det er hårdt. Lady Gaga faldt ned. Og den her, det er kun fordi, der var en grim ind på den anden side, ikke også? Og det er heller ikke seriøst. Den ad, for fanden, min finger ser rynket ud. Der. Skal vi sange, der kommer? Ja, jeg ved det ikke. Hvorfor spiller de det på The Voice? Ben! Hvorfor kan der? Ben! Ben! Ben. I just love the ben. Ej, den her. Den er meget gammel. Det er ret skræmmende. Så min anden café også falder ned. Vi skal... Ej, nu er det ikke. Nu, men to sekunder. Ja. Så skal det. Hej. Hvad er det, jeg kommer? Jamen, jeg laver lige blok. Ja, jamen, så går jeg lige ned og underholder en lidt. Så kan vi lige gå og se det. Jeg har godt set det. Nej, du har ikke. Ja. Hvorfor var det der til? Det skulle være grimt. Fordi ellers... Okay, men så kan jeg lige vende et. Så det der, så den ikke er helt blå. Så. Okay, vi er blå. Okay, men altså... Hvis jeg smil for bitch. Okay, hej. Vi er herhjemme i dag. Og vi sidder og stingler en lille smule, måske. Og her er The Voice. Jeg overvejer nogle sange, de spiller. Ja, det er Fordi sådan stress. lidt. Vi spillede også lidt den der sexy bitch ting. Nå, anyway. Vi skulle egentlig bare hjem, fordi jeg skulle pakke mine ting til i aften, men ja. Skulle jeg sætte lidt hår. Fordi jeg skulle lige prøve noget til J-Popcorn. Okay. Hvad skal vi snakke om? Jo, Willer. Du har glemt din hårbaste. Det var så... Ej! Jeg siger! Shit, nej. Okay, Ja, det er fedt. Hun mangler en, din mor. Så tager jeg det. okay, vi burde seriøst lave noget andet, så nu går jeg lige op og spejlet. I kissed a girl with Katy Perry here the boys, bitch. Dyr! Der kommer nu. Så. Nu kommer der... Hallo, hvad kommer der nu? Og der ser det ud med en linje, som om, at det ikke er første gang, at Chris Brown har slået på hende, så det kan være, at hele debatten lige pludselig blusser op endnu en gang. Okay. Den 23. november udkommer hendes nye album, Rated R, og Jeg ved herfra det ikke. Stener lidt. Russian Roulette. Så. Hvad laver du? This function is currently not illegal. Nu er det... Den er så moment, det er sådan. Ej, det ser frækt ud. Hvad for noget? Ej, du har en meget irriterende torskat. Skat. Okay, jeg er jo lidt fed. Hvorfor kan du aldrig få dit hår til? Det er fordi, du heller ikke propper noget i heroppe. Det er derfor, det ikke gider sidde. Ja, det vil jeg godt. Ja.